Har du aldrig bare et lille stik af længsel efter noget andet end det her? Du har været med utro, Adam. I en swingerklub. Det, at det er en swingerklub, altså, det er en setting. Det kunne ligesom foregå alle mulige steder. Men det, at den er i en swingerklub, gør ligesom, at når vi så for eksempel, nu gentager jeg mig selv, sidder deroppe og spiser middag og siger, ræk mig lige sovsen, får en spændende klang, fordi man ved, om lidt skal de ned i det røde rum. Ikke? Aha. Men jeg synes, at den kunne foregå her, den kunne foregå i en slagter, den kunne, altså det handler om forhold, om relationer, kød. Om kød. Om kød, simpelthen. Rigtig meget kød. Ja. Det er det der spørgsmål om græsset er grønnere, ikke? Om der er noget andet, som ville være bedre for en at lave, eller et liv, der ville være dejligere at leve, eller nemmere at leve. Lige to. Hvorfor står du der? Jeg bor her. Den er klart mørkere, end vi... Ja. End da vi optog, ja, det er rigtigt. Og det er nok også, fordi man bliver farvet af alt det indimellem, af pjat og gøjl og sådan nogle overspringsagtige... Tosserier, fordi at det var lidt følsomt at stå med bare røv eller bare overkrop bare alene det i vores alder meget voldsomt, voldsomt oplevelse og lidt ulækker for nogen. Jeg forstår ikke, at vi også engang har været så unge fast i kødet. Ja, du har altid været sådan lidt slet i det. Jeg er lidt træls, og meget for mørke, men det er også. Det er for en sådan en som mig, som måske bevæger mig mest i noget komedieagtigt. Er det jo fedt at spille en rolle, som er så formørket, og prøve at finde en vej ud. Samtidig med, at der er jo klart, at der er komiske tiltag. Jeg forestiller mig, at han har en eller anden form for depression, det er i hvert fald tænkt. Og det er jo meget spændende at arbejde med. Kærligheden er en redningsvest, jo. Ikke spændende, tror jeg. Problemet er bare, at begge dele strammer helt afsindigt. Jeg elskede at spille Jørgen. Han er en kæmpe spade. Og virkelig voldsomt irriterende. Men jeg holder meget af ham, det må jeg sige. Jeg kunne godt lide at ligesom give ham liv. Jeg kunne godt lide, at jeg læste Mikkels tekster. Det er jo sjovt som skuespiller at få en karakter, der er så klart defineret. Og i virkeligheden en bad guy, ikke? Og en modstander til Martins rolle, Adam. Men så siger han alligevel også nogle gange noget sandt, Jørgen. 8 timers lysterapi. Der er rigtig sol ud i virkeligheden. Vi havde nogle middagsscener i hvert fald. Ja, præcis. Hvor det var stort set var ren impro, ikke? Hvor vi virkelig fik lov til at køre dag med det, der lukker op, ikke? Og bedstaviserscenen var også impro. Nå ja, det er. For nogle snakker og idéer om, hvad der kunne være sjovt, ligesom. Men der var en del steder, den improviserede. Lige før, der var en af jer, der sagde Paris med S. Skulle jeg så have for langt, I sagde Paris? Før sagde jeg Hans, og det var Jens. Det er ikke det samme. Det er kind of det samme. Tingene skal udtales korrekt. Ikke? Der, en amerikaner vil ikke ane, hvad det var for stat. Men så må det være en ommer i det mindste. Fordi det kan... Nu er det dig en ommer for helvede. Nu må du tage dit nederlag med oprejst pære. Du må være vant til det. Ja, det skal være sjovt. Lille spørgsmål. Jeg elsker det at spille. Det var det hele taget meget dejligt at optage den her film. Ja, det var det. Det var sådan en god... Det var en god gruppe sammen, alle spillerne, og det var sådan en god og lang stemning på Ærø. Det var jo virkelig en ensemblefilm. Det var bare virkelig... Vi stod sammen. Ja. Og var sammen. Både sammen. Både sammen, så sammen. Ja, præcis. Men stod også sammen i det svære. Der jo er nogle nøgensekvenser og noget... Der sker jo lidt halløj. Og nogle ting, som vi skulle løse sammen, eller få... Ja, præcis. Og være klar på, ligesom, okay, så vi står ikke bare røv, okay, fint, så gør vi det. Ja. Men vi var enormt, det var dejligt hold af mennesker at gøre det sammen. Det var dejligt trygt.